Det er jo sådan, at det her det bliver også streamet, og det bliver også arkiveret, så nu er alle vores sjove fejl, de bliver arkiveret her til evig tid. Det betyder også, at der var faktisk en, der ringede ind i går med et spørgsmål. Så der er nogen, der sidder derude ved skærmene og kigger, og velkommen til jer også. Han spurgte, om det kunne passe, at jeg havde sagt, at vi havde med lidenhedsdrab i Danmark. Det tror jeg nu ikke, jeg sagde, men hvis jeg gjorde, så var det en fejl, for det har vi ikke endnu. Men kom om 10 år, og hvis det er sådan, at vi ikke har lidenhedsdrab i Danmark om 10 år, så må I få en bog. Ja, så bare kom om 10 år, og hvis ikke vi har fået det endnu. Det tør jeg godt satse på. Vi har jo set, hvordan det går med sådan nogle ting, og der er et stort flertal i befolkningen, og så giver politikerne sig som regel også på et tidspunkt. Så vi kan godt se frem til, at vi også får de tilstande, som de har i Belgien for eksempel, hvor man kan afleve et nyfødt barn, hvis det er stærkt handicappet. Det er det, det betyder. En af de ting, det betyder, når Jesus siger, at i de sidste tider skal kærligheden blive kold hos de fleste. I går så vi på tegnene på Jesu genkomst. Tegnene i de sidste tider. I dag der skal vi se på, hvad der sker, når han kommer, den dag han kommer. Og der sker tre overskrifter der, som hedder opstandelse, bortrykkelse og dom. Og det er tilfældigvis, eller hvad det nu hedder, jeg tror egentlig ikke ret meget på tilfældigt, men det er også tre kapitler i den her bog, han gør alting nyt. Og der kan jeg jo så lige minde jer om den bagsiden af den seddel, I fik i går. Der var jo lidt om den bog og en anden bog også. Og så kan jeg jo sige til jer, der sidder og streamer og kigger derude, at I kan gå ind på den hjemmeside, det her genkomst.dk, og finde de papirer, som jeg står og deler ud her. Når jeg kommer hjem i morgen, så lægger jeg dem på hjemmesiden genkomst.dk, så skal I ikke sidde og følge snydt for de papirer, som alle de dejlige mennesker her, de får. I kan selv printe dem ud. Der kan være flere gode grunde til at gå ind på den hjemmeside, der hedder genkomst.dk. Det siger jeg også til jer, der sidder her nu. Inden vi kaster os ud i dagens tekst, så skal vi lige folde hænderne igen. Vi takker dig, Jesus, at du er en levende virkelighed, og at du er her ved din ånd og vil tale til det, hver enkelt af os. Her hjælp du os til, at vi kan opfatte det, som er dit budskab i dag. At vi kan gøre det hver især og tage imod netop det, som vi har brug for. Amen. Når I går herfra, så kan I tage en seddel ned ved udgangen, hvis ikke I allerede har taget den, hvor der står dagens overskrift, og der er de skriftsteder, vi kommer igennem i dag. Det er lige til en oplysning til jer, der sidder ærger jer over, at I ikke fik en blyant med. I kan tage en seddel dernede ved udgangen med alle henvisninger til alle de skriftsteder, vi skal igennem i dag. Og så håber jeg, I er med på i dag at sidde og bladre i jeres bibel. Når der på et slide er en parentes efter en bibelhenvisning, så er det en opfordring til, at I finder det i jeres bibel. Og hvis I har den samme bibel som mig, den gamle tospaltede standardudgave, så kan I finde henvisningen lige præcis på den side, som står i parentesen. Og vi skal se, om ikke det virker så nu. Vi skal lige først møde to mennesker, eller to personer, som har et forhold til Jesu genkomst. Walt Disney siger godt nok, at der ikke er religion i Andeby. Det mener jeg nu nok kan diskuteres. I hvert fald er der en kirke. Og der er også Anders Sand, der indimellem har nogle overvejelser. Det her, det ligner vist en mand, der morgen gør det ikke. Anders er ude og går en tur, og så møder han en mand med et skilt. Verden går snart under, står der på skiltet. Og det, vi skal have fat i, det er jo Anders' kommentar. Jeg sagde i går, at vi skal prøve at have det forhold til Jesu genkomst, at vi glæder os over til den. At det er godt, at verden går under en dag. Så derfor er det jo rigtig spændende, at... hvad sker der nu? Det
Det her, det håber jeg ikke, vi sammen skal have en masse bøvl med. Anders, han siger, dagens bedste nyhed. Nå. Jeg har også et vidnesbyrd fra en anden, som jeg egentlig lidt bedre kan lide at gengive. Kaj Munk, han skriver i en adventsprædiken. For en 15-16 år siden stod jeg en perlende sommermorgen i min have, aldeles fortabt i livets dejlighed. Der hørte jeg på en gang en underlig tone i luften, og jeg tænkte, det skulle dog vel aldrig være Herren, der kommer igen. Det viste sig nu senere, at redningsbåden ved havet holdt øvelse, og det var en raket, der var fyret af. Men jeg hverken lå af mig selv eller skammede mig. Jeg havde fået noget at vide om mig selv, jeg var glad for. Og aldrig vil jeg glemme den følelse af lykke, der greb mig ved muligheden for, at det kunne være ham selv. Jeg må indrømme, at det her det er et af de bedste citater, jeg har om det her uden for Bibelen. Det må jeg må hellere lige få det til, ikke også? Fantastisk. Så meget, der ligger i den her oplevelse. Og jeg vil meget opfordre til, at vi sådan hver især prøver at spejle os lidt i det. Jeg har ikke haft den oplevelse. Jeg har ikke hørt en lyd, hvor jeg tænkte, at det kunne da vist være Jesu genkomst. Men jeg håber, jeg vil kunne reagere som Kaj Munk, at det var en situation, hvor jeg hverken lå af mig selv eller skammede mig. Aldrig vil jeg glemme den følelse af lykke, der greb mig ved muligheden for, at det kunne være ham selv. Vi går ind til de ting, som vi skal være set på i dag, med det som udgangspunktet. Og der skal vi have fat i 1. Thessalonikerbrev, kapitel 4, vers 13-18. Det kan godt være, at I er misundelig på, at jeg har sådan en blæser stående, men den var nu lige lidt kraftig. Paulus skriver til thessalonikerne som en reaktion på et eller andet hos dem. Vi kan ikke helt vide, hvad det er. Men jeg har en stor sympati for en bibeludlægger, en kommentar, som skrev, at problemet i Thessalonika var, at de havde en levende forventning om Jesu genkomst, også om at stå og tage imod ham, når han kommer. Det ved jeg ikke, om I nogensinde har tænkt på, at det skulle være noget særligt. Men det ser ud, som om det ligger under teksten her, at i Thessalonika, der så de frem til at kunne byde Jesus velkommen, når han kommer igen. Og så er der nogen af dem, der er døde. Og hvad så? Bliver de snydt for det? Og stå og tage imod Jesus. Ja, umiddelbart, så da jeg læste det, så tænkte jeg, men det kan faktisk godt være, at jeg har haft sådan en levende, glædelig forventning om at skulle tage imod Jesus, når han kommer igen. Nu læser vi teksten, og så kan I jo prøve at overveje, om det skulle være sådan, vi skal læse den. Det, der er specielt ved den, det er, at her har vi en slags køreplan for den dag, Jesus kommer igen, hvor der er nævnt en del af de elementer, der hører til genkomstdagen. Andre steder i Bibelen har vi alle de her elementer hver for sig. Men her har Paulus altså været så venlig lige at samle den lidt for os. Brødre, jeg vil ikke, at I skal være uvidende om dem, der sover hen, for at I ikke skal sørge som de andre, der ikke har noget håb. For så sandt som vi tror, at Jesus døde og opstod, vil Gud også ved Jesus føre de hensovede sammen med ham. For det siger vi jer med et ord af Herren. Vi, der lever og endnu er her, når Jesus kommer, skal ikke gå forud for de hensovede. For Herren selv vil, når befalingen lyder, når ærkeenglen kalder og Guds passion galler, stige ned fra himlen. Og de, der er døde i Kristus, skal først opstå. Så skal vi, der lever og endnu er her, rykkes bort i skyerne sammen med dem, for at møde Herren i luften. Og så skal vi altid være sammen med Herren. Trøst derfor hinanden med disse ord. Der er altså flere led. Først så er forudsætningen der. Vi er jo enige om, at vi skal opstå. Så sandt vi tror, at Jesus døde og opstod, og så vil Gud føre de hensovede sammen med ham. Vi skal ikke gå forud for de hensovede. De hensovede, det er jo altså dem, der er døde.
Ærkeenglen kalder, og Guds basun galler. Herren stiger ned fra himlen. De døde Kristus opstår. Og så skal vi rykkes bort i skyerne. Og så skal vi altid være sammen med Herren. Det er en slags køreplan for den dag. Det første, det er jo altså så sandt, som vi tror, at Jesus døde og opstod. Det er hele udgangspunktet, det grundlag, det er det, vi er fælles om. Paulus og Thessalonikerne og alle kristne. Kristus døde og opstod. Det er hele udgangspunktet. Uden det, så er der ingen kristendom. Og så kommer der nogle flere ting undervejs her i hans tekst. Opstandelse er det første, han nævner, og det skal fylde lidt i dag, eller noget i dag. For lige at få slået fast, hvad opstandelse er. Det er altså det første. Så sandt som vi tror, at Jesus døde og opstod, vil Gud også ved Jesus føre de hensovede sammen med ham. Opstandelse er noget, der er svært for os at forstå. Og for at få sat en streg under det, så skal vi lige kigge lidt på Lukas evangeliet kapitel 24. Det er en journalistisk beretning fra påskedag. Når jeg sådan sværmer lidt for Lukas, så har det jo nok noget at gøre med, at han er journalisten, der refererer, hvad han har iagttaget. Og der skal vi altså møde kvinderne ved graven først. Hvad laver de der? Hvorfor gik de ud til graven påskemorgen? Det er jo fordi, de havde glemt, hvad Jesus havde sagt. Der er et par engle, der spørger dem, hvorfor leder I efter den levende blandt de døde? Har I glemt, hvad han sagde til jer, om at han skulle dø og opstå på tredje dagen? Ja, det havde de glemt. Hvordan kan det snart lade sig gøre? Det er jo da en temmelig væsentlig ting, at han underviste dem om, mens han endnu gik levende blandt dem, at han skulle opstå på tredje dagen, efter han var død. Kvinderne, de styrte selvfølgelig tilbage til de andre, disciplene og så videre, og da så kvinderne fortalte, at der var nogle engle, der havde sagt sådan til dem, så sagde disciplene, nå ja. Nej, det gjorde de ikke. De synes, at det lød som tom snak. Ja, det er Lukas, der siger det. Det er godt nok svært at fange det der med opstandelsen. Det var gået fuldstændig hen over hovedet på dem, selvom vi kan slå efter og se, at Jesus han havde jo nævnt det flere gange. Jeg skal også lige sige, at der er en ting, jeg vil fremhæve i beretningen her. For det er ikke så længe siden, jeg var afsted hen og sige noget om det her også, så var det en, der sagde, at han synes, det var ærgerligt, at når nu vi tror på kødets opstandelsen, så synes han, det var ærgerligt, at Bibelen gengiver Jesus efter opstandelsen så luftig. De kunne ikke genkende ham, og han kunne gå igennem lukkede døre osv. Det skal vi lige se lidt på, om det er rigtigt. Eller det er bare noget, han har hørt i søndag. Nej, det må man ikke sige. Vel. Men vi har hørt nogle ting i søndagsskolen, som faktisk ikke står i Bibelen. Lad os nu se, om det er rigtigt. Emmausvandrerne. Mange af os har en fast afvisning om, at Jesus han var ikke til at genkende, for Emmausvandrerne vidste ikke, hvem de gik sammen med. Men det står utryggeligt, at deres øjne blev holdt til, så de ikke kunne genkende Jesus. Gud sørgede for, at de ikke kunne genkende Jesus. Og det betyder da, at hvis han ikke havde sørget for det, så havde de genkendt ham. Men det var meningen, at de skulle gå en tur sammen med ham, uden at vide, hvem det var. Og de fortæller jo også om påskemorgens begivenheder. Og det er sådan med omkvædet, nu har nogle af vores kvinder forskrækket os. For de sagde, at der var nogle engle, der fortalte, at han var opstået.
Hvad er det for en måde at omtale påskemorgens evangelium på? De har ikke fattet, hvad det handler om. Og så kunne man jo tro, at Jesus han så sagde, tada, det er mig, der går her sammen med jer. Det ville da være noget af en oplevelse, ikke også? Den tror jeg aldrig, de har glemt. Men jeg er ikke sikker på, at det vil komme med i Bibelen så. Jeg ved ikke. I hvert fald så havde Jesus noget bedre til dem, end den overraskelse. Og det var en bibeltime over det gamle testamente, hvor han gennemgik skriftstederne, så det brændte i deres hjerter. Og det er fordi, det forholder sig sådan, at det allerstærkeste middel, når et menneske skal overbevises om, hvad opstandelse er, det er Bibelen i hånden på Helligånden. Det er ikke en underfuld oplevelse. Kan I huske beretningen om den rige mand og Lazarus? De var døde begge to, og den rige mand blev klar over, at det her det er alvor. Og han havde nogle brødre, der ikke var døde endnu. Og så siger han til Abraham, send Lazarus op og fortæl mine brødre, hvordan det forholder sig her, så de kan tage bestik af det, inden de dør. Og så siger Abraham til den rige mand, de har Moses og profeterne. Hvis ikke de tror dem, så vil de heller ikke tro, selvom en opstår fra de døde. Det betyder, at Moses og profeterne er et stærkere middel til at skabe tro på opstandelsen, end det ville være, hvis man var vidne til, at en opstod fra de døde. Og jeg tror, det er den gave, Jesus vil give Emmausvandrerne og os. Og blive mindet om, at der findes ikke noget stærkere middel til at blive overbevist om, hvad opstandelse er, end Bibelen. Og den har vi jo. Vi sidder med den. De fleste af os sidder med den. Og vi har alle sammen mulighed for at bede Helligånden om vejledning, og Gud har givet os et løfte om, at den, som beder ånden om vejledningen til at forstå ordet, han vil også få blive bønhørt. Og det har vi faktisk også bedt om i dag. Det er ikke så mærkeligt, at Jesus han reagerer på deres måde at gengive påskemorgens evangelium på ved at sige, I uforstandige og tungnemme. Nu skal vi huske, at det her det er jo også før pinse. Der skete noget, da Helligånden blev udgydt. Men gengivelsen af, hvad der skete påskedag, er jo altså en gengivelse af, hvordan vi mennesker har eller mangler evne til at fange, hvad opstandelse er. Men samtidig også en beretning om, hvor langt Gud går for at vise os, hvad det er. Vi kommer hen i et godt stykke hen i Lukas evangeliet 24 til vers 36. Så står der, at mens de talte om dette, og det er en temmelig stor flok disciple, inklusive Emmausvandreren, der jo har skyndt sig tilbage til de andre. De snakker om, hvordan de har set Jesus i løbet af dagen. Selv Peter har set Jesus, og så bliver det ikke større. Mens de talte om dette, stod han, og det er jo Jesus, midt i blandt dem, og han siger til dem, fred være med jer. Der står, at disciplene var samlet bag lukkede døre. Og man har sådan en idé om, at det her, det betyder, at Jesus han gik igennem døren uden at lukke den op. Han kunne gå igennem vægen eller døren, eller hvordan han nu kom derind. Men disciplene, hvordan var de kommet derind? Ja, det står jo ikke noget om, at de lukkede døren op og gik igennem den for at komme derind, så de er da nok også gået igennem vægen, ikke også? Nej. Og der står heller ikke, at Jesus ikke lukkede døren op. Så det kan han da sagtens have gjort. Det her det er ikke en beretning om, at Jesus han var blevet luftig eller åndelig eller noget. Det er en beretning om, at han mødte dem legemligt. Og det, at de sad bag lukkede døre, betyder ikke, at Jesus han ikke lukkede døren op, da han gik ind til dem. Det kunne da godt være, at han kunne gå igennem døren uden at lukke den op, men der var altså ting, han gjorde, som almindelige mennesker gør, og det skal vi så også lige se lidt på. De har lige snakket om, at Jesus han er jo altså opstået, der er flere af dem, der har mødt ham. Og så står han der, fred være med jer, siger han.
Og så skulle man da tro, at så begyndte der virkelig et lovsangsmøde. Ifølge de lovsangsledere i aftes, så er det største, en kristen kan opleve, det er virkelig at være forenet i lovsang. Det glæder jeg mig til at opleve, for jeg er umusikalsk, og 10 minutter af den slags, det er nok for mig. Men jeg glæder mig over, at jeg kan sagtens glæde mig over, at der er en flok unge, der kan lovsynge i en hel time. Jeg forstår det bare ikke. Nå, men altså, de begyndte ikke at holde lovsangsmøde. De siger, at de blev bange og forfærdet og troede, at det var en ånd, de så. Det er godt nok svært at fange det der med opstandelsen. Men han sagde til dem, og nu kommer den her guddommelige pædagogik, som bliver udfoldet i 40 dage. Han sagde til dem, hvorfor er I rystet, og hvorfor kommer der tvivl i jeres hjerte? Se på mine hænder og fødder. Det er mig. Føl på mig. Der skal ikke mangle noget her. Jesus han siger, føl på mig. Og se, en ånd har ikke kød og knogle, som I ser, jeg har. Vi tror på kødets opstandelse. Og det betyder faktisk det, som Jesus siger her. Jeg kunne godt tænke mig, at vi skulle lave trosbekendelsen om, men det får jeg nok ikke igennem. Så der stod, vi tror på kødets og knoglernes opstandelse. Men I kan jo prøve at se, om I kan huske det næste gang. Vi skal have trosbekendelsen i morgen igen. Jeg tror på kødets og knoglernes opstandelse. Da han havde sagt det, viste han dem sine hænder og fødder, og da de er bare glade, stadig ikke kunne tro. Jeg synes, det er en mærkelig sætning, men altså, hvad betyder det? Da de er bare glade, stadig ikke kunne tro, men undrede sig, spurgte han dem, har I noget at spise her? Og det her, det var jo et stykke tid efter aftensmad. Så det havde de. De havde lavet nogle ting. Og så sætter Jesus sig. Nu skal vi sådan forestille os, at vi står eller sidder rundt omkring i et rum, og Jesus kommer, og så sætter han sig sådan midt i blandt os her, og det er meningen, at vi skal overbevises om, at det er ham med kød og knogler, og så sidder han der og spiser det, de har levnet. Jeg synes, det er en lidt sjov situation her. Nogle siger, at de gerne ville have været med hjemme hos vandrene og hørt bibeltimen. Det vil jeg da også gerne. Men jeg vil også godt lige have set den der situation. I skal altså forstå, at det her, det er mig. Kødelig, læmelig, med knogler og det hele. Jeg skal lige have spist noget også. Og han levede sammen med dem i 40 dage som den opstandende, for at vise dem, at han altså var der helt rigtigt. Jesus opstod med kød og knogler. Han spiste fisk og levede sammen med dem ind til himmelfarten. Hans herliggjorte læme var hans eget læme, men det var forvandlet. Og det uddyber Paulus faktisk for os, hvad den forvandling går ud på. I slutningen af det store opstandelseskapitel 1. Korinther 15, som er side 1050. Og når nu jeg siger, det er et stort kapitel, det kan jeg næsten regne ud, når vi skal helt hen til vers 50. Men det siger jeg jer, brødre. Kød og blod skal ikke arve Guds rige, og det forgængelige arver ikke det uforgængelige. Se, jeg siger jer en hemmelighed. Vi skal ikke alle sove hen. Det var det der med fra Thessalonikerbrevene, at nogen lever jo, når Jesus kommer igen. Vi skal ikke alle sove hen, men vi skal alle forvandles. I et nu på et øjeblik ved den sidste basun. For basunen skal lyde, og de døde skal opstå som uforgængelige, og vi skal forvandles. For dette forgængelige skal iklædes uforgængelighed, og dette dødelige skal iklædes udødelighed. Basunen skal lyde, den har vi hørt om før, den skrev Paulus også om i Thessalonikerbrevet, og det står også flere andre steder. Grundtvig, han er jo nordisk, så han skriver, når luren lyder. Men det er jo det er også basunen. Så skal vi opstå. Basunen skal lyde, og de døde skal opstå som uforgængelige. Vi skal forvandles. Uanset om vi lever eller er døde, når Jesus kommer igen, så skal vi forvandles.
Det forgængelige skal iklædes uforgængelighed. Så vidt jeg lige kan se, så er I alle sammen en alder, så I godt kan genkende ordet forgængelig. Men det har noget med at gøre med rødden. Uforgængelighed, det er noget, der er temmelig godt konserveret. Det dødelige skal iklædes udødelighed. Men det dødelige skal altså fortsætte, men i en forvandlet skikkelse. Vi tror på kødets og knoglernes opstandelse. Vi tror, at vi skal iklædes uforgængelighed og udødelighed. Her er ikke nogen parentes, så det skal I bare lige have at vide. At i Filipperbrevet kapitel 3, vers 20 og 21, der står der, vort fornedrede lægeme for skikkelse som hans herliggjorte lægeme. Jesus opstod med et forvandlet lægeme, men det var hans eget lægeme. Han opstod med kød og knogler, det var ham selv. Han spiste fisk og hvad han nu gjorde i de 40 dage. Det var hans opstandelse. Så siger Paulus, at det skal ske ligesådan med os. Og nu taler han jo altså om kristne, om troende mennesker. Vort fornedrede lægeme for skikkelse som hans herliggjorte lægeme. Det er det, vi tror på, når vi siger, at vi tror på kødets opstandelse. Og i morgen skal vi så høre om, når nu vi opstår med kød og knogler, hvor skal vi så sætte fødderne i den evige herlighed? Det skal vi se på i morgen. For det er jo ikke meget ved at opstå med kød og knogler, hvis vi skal sidde på en sky, som nogen vidtighedstegnere og måske også folketroen har som opfattelse. Opstandelse, ja, det handler altså om kød og knogler. Det handler om, at det er os, der opstår. Det handler om en forvandling til udødelighed. Så kommer vi til det andet, nemlig bortrykkelsen. De, der døde i Kristus, skal opstå først, og så skal vi, der lever og endnu er her, rykkes bort i skyerne sammen med dem, for at møde Herren i luften. Det var det, Paulus skrev i den tekst, vi begyndte med til Thessalonikerne. Umiddelbart så ser det ud, som om Paulus regner med, at Jesus han kommer igen, inden han selv dør. Og det kan faktisk også godt være. Det kan godt være, at Paulus levede med den nære forventning, at jeg dør nok ikke, inden Jesus kommer igen. Men den opfattelse havde han i hvert fald ikke altid. Vi kan for eksempel i Filipperbrevet læse om, at Paulus har en fornemmelse af, at han nok skal dø. Altså, blive henrettet af kejseren. Han sidder i fængsel i Rom og har en dødsdom hængende over hovedet. Og så begynder han sådan at overveje, er det nu bedst, at jeg dør og for at være sammen med Jesus, eller er det bedre, at jeg kan leve for at komme til Filippi? Og han overvejer lidt frem og tilbage, og så siger han, at det er nok bedst alligevel, selvom jeg har lyst til at være sammen med Jesus, så trænger I jo til, at jeg får besøg af jer. Og det er sådan, der er sådan lidt sjovt frem og tilbage der. Hvad skal jeg ønske mig? Og han slap jo for dødsdommen i første omgang, fordi Gud havde nogle ting, han skulle have udrettet. Paulus skulle have udrettet. Bortrykkelse, det står der om nogle enkelte steder, også ellers, blandt andet i Matteus 24, det var en af de ting, jeg ikke lige tog med i går, fordi vi skulle have det i dag. Og der er ikke nogen parentes her, så det behøver I ikke lige at slå op. Englene skal samle hans udvalgte fra hele jorden, siger Jesus om den dag, han kommer igen. Og det er jo høsten, den store høst, som vi har flere sange om i sanger og salmer og i salmebogen. Den dag Jesus kommer igen kaldes også en høstdag, det kommer vi til lige om lidt. Den ene skal tages med, og den anden lades tilbage. Det er bortrykkelsen. Menigheden bliver bortrykket fra jorden. Det er ikke noget, der fylder forfærdelig meget i vores forkyndelse og i vores opfattelse, men det var alligevel en temmelig væsentlig og stor og epokegørende ting. Hvis I kender den amerikanske
romanserie, der hedder Ladt tilbage eller Left Behind, hvor de også er begyndt at filmatisere noget. Selv Hollywood har lavet en film nu om det med Kate i hovedrollen. Så handler det jo om, hvad der sker efter bortrykkelsen. Og det er en teologisk fortolkning, som jeg ikke deler. Jeg tror, at bortrykkelsen det er en del af Jesu genkomst, og det er en del af dommen. Der er ikke nogen, der skal leve videre her på jorden efter bortrykkelsen, sådan som jeg læser det. Men jeg må jo hellere sige, at os, der har den opfattelse, vi er faktisk i mindretal blandt kristne i verden, tror jeg. Blandt evangeliske kristne. Jeg ved ikke helt, hvordan katolikkerne har det, men jeg tror faktisk, det bliver noget rodet at komme ind på det. De har en masse med skærsild og sådan noget også. Men i blandt protestantiske eller evangeliske kristne, der er vi i mindretal også, der tror, at bortrykkelsen er en del af den endelige dom. Det tror jeg altså, det er. Ellers skal man finde plads i forbindelse med et eller andet komma i teksten i Thessalonikerbrevet til 1000-årsrige, men det, ja, det kan vi tage derovre bagefter, hvis der er nogen, der vil snakke om det. Eller I kan læse bogen. Den ene tages med, og den anden lades tilbage. Bare den situation, vi har alle sammen set en illustration af det på en eller anden måde. Der sker en adskillelse der. Det kommer vi også til lige om lidt i forbindelse med en lignelse. Og som Jesus siger, gør en del andre steder, som jeg også tror, I blev mindet om af Egil tidligere i på ugen, så er der det her med våg derfor. Det her, det skal få os til lige at holde os vågne. Det er jo en alvorlig ting. Så kommer vi til det tredje, som er dommen. Og jeg har allerede lige antydet, at bortrykkelsen er faktisk en del af dommen. Paulus siger, fæld derfor ikke dom før tiden, før Herren kommer. Han skal bringe for lyset, hvad der er skjult i mørket, og åbenbare, hvad hjerterne vil. Det er vigtigt, at vi forstår, at det ikke er os, der skal dømme. Det er ham. Vi skal ikke sortere folk efter, om de nu kommer med eller bliver ladt tilbage. Det kan... Hvis bortrykkelsen skete nu, så ved jeg ikke, om teltet her blev helt tom. For nu at sige det rent ud. Det kan vi ikke afgøre, det ved vi ikke. Vi kan ikke sige det. Hvis der står et menneske over for mig og direkte forbander Jesus, så kan jeg også have en fornemmelse af det. Men ellers er dommen altså noget, der hører Gud til. Og det gør den så også. Han har tænkt sig at dømme en dag. Dengang jeg skulle skrive det kapitel om dommen i bogen, der fik jeg nogle problemer. Fordi jeg har jo arbejdet som journalist og taget nogle kurser på Journalisthøjskolen, og mente, at jeg jo, når jeg skrev sådan en bog, så skulle jeg prøve at gøre det forståeligt for, ja, stort set alle, hvad det egentlig handler om, det jeg skriver om. Men det var ikke så nemt med dom. Fordi det ser ud, som om Bibelen modsiger sig selv, og det tror jeg faktisk ikke, den gør. Mit udgangspunkt er, at Bibelen ikke modsiger sig selv. Men hvad gør man så, når man møder beretningen om den store hvide trone i åbenbaringen 20? Alle skal stå foran tronen. Både dem, der er druknet i havet, og alle de andre. Det står i åbenbaringen 21. Alle skal stå foran tronen, og det er jo altså dommersædet. Men så møder man i stedet Johannes evangeliet, hvor Jesus siger, den, der hører mit ord og tror ham, som har sendt mig, har evigt liv og kommer ikke for dommen, men er gået over fra døden til livet. Passer det ikke? Jo, det gør det. Begge dele er rigtige. Men det kræver da lige en forklaring. Og den forklaring fandt jeg et meget overraskende sted faktisk. Eller en illustration til det. Nemlig i Matteus 13. Og så lige for at minde om det, mens I bladrer, så er vi altså i gang med at finde ud af, hvad dom egentlig er i det nye testamente. Der er to beretninger, som Jesus har givet en facitliste til, og de står begge to i Matteus 13. Og det er rigtig dejligt, at han har givet en facitliste til dem, fordi
hvis vi får dem blandet sammen, så har vi et stort problem. Den første, det er den med de fire slags sædejord. Og det er ikke den, vi skal have fat i nu. Den anden, det er ukrudtet i veden. Og det er den, vi skal have fat i. Og vi skal altså holde de to ud fra hinanden. Det, som billederne i den ene lignelse betyder, det betyder de ikke i den anden. Så nu skal I glemme alt om de fire slags sædejord. Indtil videre. Nej, altså det, jeg siger her, må godt falde i god jord. Men at det... Den her beretning, den havde jeg ikke beskæftiget mig ret meget med, før jeg kom til at skulle... Jeg opdagede, at den kunne bruges til at sige noget om dom. Jesus fortalte dem en anden lignelse. Himmeriget ligner en mand, som såede god sæd i sin mark, men mens folkene sov, kom hans fjende og såede ukrudt i veden og gik sin vej. Da kornen skød op og satte kerne, kom også ukrudtet frem. Husbondens folk kom så og spurgte, herre, såede du ikke god sæd i din mark? Hvor kommer der ukrudtet fra? Han svarede, det har en fjende gjort. Folkene spørger ham så, vil du have, at vi skal gå ud og luge det væk? Han svarede dem, nej, for når I luger ukrudtet væk, kommer I til at rykke veden op sammen med det. Lad blot begge dele gro side om side ind til høsten. Ved høsttid vil jeg så sige til høstfolkene, tag først ukrudtet fra og bind det i knipper, så det kan brændes, men saml veden i min lade. Hvornår blev ukrudtet dømt? Der er jo altså tale om en adskillelse. Ukrudt og hvede skal være sin vej. Det hører ikke sammen. Det burde ikke være i den samme mark. Når høstfolkene kommer og siger, at der gror ukrudt i din mark, så har de jo altså også udtalt en dom. De har sagt, at der er noget her, som ikke hører til. Det er skidt og kanel. Det er ikke det, du såede. Skal vi rykke det op? Vi snakker dom her, fordi dom og adskillelse er egentlig det samme. Men bunden han siger, det er rigtigt nok, at der er noget i marken, som ikke burde være der. Men vi skal lade det være der indtil videre. For hvis I rykker ukrudtet op nu, så ødelægger I også veden. Nu er det her ikke en lærebog til at bruge på ham om landbrugsskole. Og der er vist nok visse ting, som en landmand siger, ah, Jesus, du har ikke helt forstået, hvad der sker ude på markerne. Men ikke ret længe siden, der kom vi hjem fra en fantastisk dejlig Felix rejsetur til Normandiet. Og der var nogle landmænd med, og de brokkede sig højlydt gang på gang, fordi dernede i Normandiet, der går de ikke op i flyvehavre. Der var mange marker, der var helt tæt med flyvehavre. Der står en helt dusk derovre, sagde landmænd bag ved mig. Sikke noget svineri. I Danmark er der jo ligefrem en lov, der siger, at man skal rykke flyvehavre op. Så noget ukrudt findes der, som man skal fjerne fra hvedemarken. Men altså, det Jesus vil fortælle her, det er, der er nogle ting, der skal være der indtil videre. Og så kommer hans udlægning, som vi ikke læser, men jeg vil lige prøve at forklare dem ved hjælp af et Excel-ark. Vi har en i samfundet i Børkop, det hedder Nord, og hun er medarbejder i Indermission, og hun siger, at det er ikke alle folk, der forstår, hvad der bliver sagt. Nogen skal have det på billeder, og det er så min tilføjelse, nogen skal have det i Excel-ark. Jeg er selv gift med en, der har det bedst med Excel-ark. Der går et skel ned igennem den her beretning, og beretningen handler altså om mennesker. Den handler om os. Marken, det er verden, siger Jesus. Den gode sæd, det er rigets børn. Det er os, ikke os, der tror på Jesus. Ukrudtet, det er den ondes børn. Den gode sæd er sået af menneskesønnen. Den onde sæd er sået af djævlen. Og så kommer vi til det, som de begivenheder, der er høsten, det er verdens ende,
og høstfolkene er engle, som vi har set en gang før. Og så kan vi lige, så kommer vi ned i de to kolonner igen. Den kolonne til venstre, som altså er den gode kolonne, som vi gerne vil høre til i, de ender i deres fars rige. Mens kolonnen til højre, det kan godt være, at det her det er modsat i forhold til Matteus 25 med verdensdommen, men nu var det sådan her, jeg fik det stillet op. Det ender i ilden. Og dem til i den gode kolonne, de skal skinne som sole. Dem i den onde, den dårlige kolonne, der skal være gråd og tænder skæren. Der er to grupper. Og de to grupper, de er jo adskilt efter en dom, som Gud har givet. Men dommen går hele vejen ned igennem. Dom, det er både det, at det bliver konstateret, her er ukrudt i marken. Det er også det, at det bliver sagt, at det er rigtigt nok. Det er en ret blandet ting, der står på marken, men de skal have lov at vokse ind til videre. Men dommen er alligevel afsagt. Fordi han siger, når høsten kommer, så skiller vi det ad. Vi venter lige. Helt fra begyndelsen er det klart, hvor den gode sæde ender, og hvor ukrudtet ender. Så Nyt Testamente, nu skal jeg nok lade være med at komme ind på en hel masse med græsk og alt det der, fordi sprog og sådan nogle ting, fordi det har jeg alligevel ikke lært noget om. Men jeg tror godt, vi fanger lidt af her. Dom er altså, kan altså siges og udtrykkes på flere måder. Der er afsagt en dom, der er noget, der fra begyndelsen er dømt til at blive brændt. Og jeg synes jo, det her, det var en jeg synes stadigvæk, det her, det er en fantastisk illustration på, at dom kan udtrykkes på mange måder, og dom er et forløb, selvom det selvfølgelig også er en afsigelse fra dommersædet. Så det her, det fortalte jeg om i et eller andet missionshus. Og dagen efter kom det sådan en mail, hvor der var en, der sagde, at jeg blev da noget forskrækket over den der lignelse. Hun var ikke forskrækket over min udlægning, fordi hun var sikker på, at jeg havde udlagt den sådan, som den står i Bibelen. Det var jeg da glad for. Men hvad nu, hvis jeg er ukrudt? For ukrudt kan da ikke bare blive til hvede. Okay, det kunne jeg godt lige se. Der var der et problem. Men det er, fordi der er altså noget, der ikke er taget med i den her lignelse. Og det kan vi så læse i resten af Bibelen. Det er faktisk muligt for ukrudtet at omvende sig. Ja, det er nok også derfor, Jesus har fortalt lignelsen i det hele taget, for at folk lige skal omvende sig. Men det har han ikke lige. Det kan den her lignelse ikke bruges til at sige, men der er en redning også for dig, der er ukrudt. Du er ikke for evigt dømt. Selvom dommen hænger over dit hoved nu, så kan du omvende dig og blive vedet. Og det duer den her lignelse overhovedet ikke til at sige. Men det ved vi jo fra mange andre steder. Det er ikke sådan, at alt håb er ude. Men lignelsens alvor må vi ikke tage væk. Der er noget, der bliver brændt. Det, som jeg er blevet glad for i den her lignelse, det er faktisk sætningen, lad blot begge dele gro side om side til høsten. Det er den situation, vi er i dag, mens vi venter på høsten. Så siger Gud, lad blot begge dele gro side om side ind til høsten. Og det kan godt forvirre nogen. Vi kan godt blive forvirret over, at det går godt for ukrudtet. Og ukrudtet kan ikke se ideen med at blive ved. Sådan udvider. Det er sådan meget stille på spidsen, ikke også? For det går jo meget godt. Vi er i den situation nu, at dommen kommer, og for så vidt er den allerede en virkelighed i Guds hjerte, Guds hjerne, eller hvor det nu er henne, ved han godt, hvem der hører til den ene og den anden side, men han venter, og det er faktisk derfor, Jesus ikke er kommet igen endnu. Det er, fordi han skønner, at der stadigvæk er nogen, der skal høstes ind som hvede. Missionens tid er ikke forbi. Det er det, der er grunden til, at Jesus ikke er kommet igen. Men det kan den her lignelse ikke bruges til at sige. Så meget om
dom, eller næsten så meget. Jeg kan se, at jeg blev nødt til lige at hoppe over en gennemgang af... Nej, jeg bliver nødt til lige at gøre det hurtigt. Åbenbaring 20, den store hvide trone. Der taler om livsbøgerne og om livets bog. Og livsbøgerne, det er vores bøger. Vi har hver en livsbog hos Gud, og livets bog, den handler om Jesus. Når jeg skal dømmes efter det, der står i min livsbog, så går det galt, fordi min livsbog har karakter af at være et gældsbrev. Livets bog om Jesus, der er selvfølgelig ikke noget at komme efter. Det, som så sker, det er, at vi kan få vores navn indskrevet i livets bog, og får vi det, så gælder det, der står i livets bog, som mit liv. Så når Jesus, når dommeren læser i livets bog og finder mit navn der, så er det en beskrivelse af det, Jesus har gjort og levet. Og det er nok til, at jeg bliver frelst. Det var en meget hurtig gennemgang af den fantastiske tekst. Vi skal slutte med et... jeg tager jer lige med til Børkop. Når jeg går ned i byen til bageren, så kommer jeg forbi et hus, hvor der på facaden står Gud af kærlighed. Og det er en dejlig hilsen at få, både for mig og de andre i Børkop. Men hvad betyder det? Jeg tror, langt de fleste mennesker i Børkop kan sige ja til de tre ord. Vi har dem i Johannes brev, 1. Johannes brev. Nu er det sådan, at læser vi 1. Johannes brev, så får vi faktisk også en forklaring på, hvad de tre ord betyder. I har nok også alle sammen lige i hovedet et andet sted, hvor det står, hvad de tre ord betyder. Men nu skal vi lige se, hvad det står her fra vers 13 i 1. Johannes brev, kapitel 4. Der ved vi, at vi bliver i ham og han i os, at han har givet os af sin ånd. Vi har set og bevidner, at faderen har sendt sin søn som verdens frelser. Faderen har sendt sin søn som verdens frelser. Det er Guds kærlighed. Den, der bekender, at Jesus er Guds søn, i ham bliver Gud, og han bliver i Gud. Og vi bekender og tror på den kærlighed, som Gud har til os. Gud er kærlighed. Vi kender det jo også, det er jo det, jeg tænker på, at I sikkert alle sammen her er kommet i tanke om Johannes 3:16. Således elskede Gud verden. På den måde elskede Gud verden, at han gav sin søn. Og derfor er langfredag også dommens dag. Langfredag blev Jesus dømt for min søn. Og fordi det er sådan, så kan vi læse videre her. Gud er kærlighed, og den, der bliver i kærligheden, bliver i Gud, og Gud bliver i ham. Deri er kærligheden fuldendt i os, kolon, at vi har frimodighed på dommens dag. Det er et fantastisk udtryk. Frimodighed på dommens dag. Fordi Jesus er dømt for os. Kun derfor. Den eneste måde, vi kan glæde os til Jesu genkomst på, det er, at vi har fanget det her. Jesus døde for at tage min straf. Den dom, som jeg har fortjent, den har ramt Jesus. Så dommen over mig nu, det er frifindelse. Og det er ikke noget, jeg behøver at vente til dommens dag for at få at vide. Det kan jeg have en fast overbevisning om nu, i kraft af det, Helligånden gør i mig. Så det her billede, Jesus som offerlammet langfredag, det er nok til, at jeg kan se frem til til dommens dag med frimodighed. For han har taget min skyld. Min sag er i orden. Og nu slukker de jo nok for det billede her. Jamen, jeg vil egentlig gerne, det blev stående en hel time. Men I har set det, ikke også? Godt. Der er nemlig en i Børkop, der siger, at nogen lærer bedst ved at se på billeder. Amen.